Jeg er frivillig i bedre psykiatri, fordi pårørende er den bedste medicin. Jeg er frivillig i bedre psykiatri, fordi jeg gerne vil være med til at råbe politikerne op om de vilkår, som pårørende har i dagens Danmark. Jeg er frivillig i bedre psykiatri, fordi det er vigtigt at have fokus på pårørendes rolle, hvor vigtig den er. Jeg er frivillig i bedre psykiatri, fordi jeg selv er pårørende, og jeg er nået et sted, hvor det er, at jeg har noget at give, og derfor vil jeg gerne give noget tilbage til andre pårørende, så de kan være der for dem, der er syge hos dem.